Kand IT Case Competition er for alle Kand IT-studerende på Syddansk Universitet, Aalborg Universitet og Aarhus Universitet. Og i år der bliver det afholdt den 25. og 26. marts. Til det her års Case Competition der sætter vi fokus på cybersikkerhed og hvordan I som Kand IT-studerende kan sætte jeres kompetencer i spil netop inden for det her område. Vi har inviteret Jyske Bank og Implement Consulting Group ind til at stille med to relevante cases inden for et område, disse daglige arbejder med, og hvor I netop kan sætte jeres kompetencer i spil. Vi lover jer, at det bliver to dage, hvor I vil blive udfordret på den gode måde, på evnen til at samarbejde, på fagligheden og på evnen til at nytænke. Vi lover jer også, at der vil være faglig sparring fra mentorer, og at I præsenterer for en professionel erhvervsjury. Så vi håber, at vi kommer til at se rigtig mange af jer, men skal vi ikke lige først høre, hvorfor Jyske Bank og Implement Consulting Group glæder sig til at møde jer til det her års Case Competition. IT-sikkerhed og sikkerhed generelt er ikke kun for teknikere. Altså, sikkerhed er fundamentet under et digitalt samfund, og derfor skal vi også rigtig meget forstå adfærd. Så det handler rigtig meget om mennesker også. Sikkerhed vil altid være en del af de digitale ydelser, så der vil altid være brug for folk, der kan tænke sikkerhed. Både den tekniske del selvfølgelig, men også tænke i sikre processer, tænke i sikker kommunikation, tænke i sikker design. Så nej, der vil altid være brug for folk med sikkerhedskompetencer. Vi synes, det er rigtig spændende at kunne være med i den her Kand IT Case Competition. Vi vil rigtig gerne også have et andet perspektiv på, hvordan vi udbyder nogle af vores digitale ydelser. Jeg glæder mig rigtig meget til at se jer alle sammen her til den 25. marts til Kand IT Case Competition. Vi ses! Sikkerhed er overalt i vores samfund. Derfor er det relevant for alle, ikke kun for teknikere, men også for de mere bløde profiler. Både karrieremæssigt, men også i det daglige. Vi har alle sammen hørt om hackersager, både der rammer virksomheder, men også der rammer privatpersoner. Og ofte ser vi faktisk, at angreb mod virksomheder går faktisk igennem mennesker, mere end det går igennem teknik. Derfor er cybersikkerhed og informationssikkerhed i højere og højere grad ved at blive en organisatorisk disciplin, lige så meget som det er en teknisk disciplin. Fordi IT er maskiner og teknologi, men det bruges af mennesker, og derfor er mennesket ofte det svageste led, og der er ikke plads til svage led i den kæde. Jeg glæder mig rigtig meget til at møde alle sammen, og vi får nogle spændende og udbytterige dage sammen til Kand IT's Case Competition her i slutningen af marts. På gensyn. Så nu har I altså hørt lidt om, hvorfor cybersikkerhed er spændende, super relevant og højaktuelt, også for Kand IT-profiler som jer. Så derfor så håber jeg, at jeg kan sige, at vi ses til det her års Kand IT Case Competition.